ピカチュウ。Kom tilbage til, vi får bank af en dragetræner, det er Elite Four. Som har en sky. Vi får tæsk af en fluff, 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 buff. Ja. Wow, det var da okay, det der. Fluff, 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 buff. Buff. En buff, fluff. Åh, oh, that hurts! Yes! Kom så. Do it. What will Greg... Suck it, health. Get Brian Kuhl. Nå, du bruger fly igen. Ja, jeg skal lige se, om jeg kan få den lakket. Ja. Brian, get some fluff back. Det tror jeg, det kan vi godt, ikke også? Jo, kom så. Ja, tror jeg. Yes! Yes, ned med den. Ah, se, nu begynder det at blive lidt anspændt, det her. Men kan du ikke lide at købe ting, ja, og sådan noget? Det kan du ikke, selvom du kommer til næste. Der skal også kunne klare det. Nøjeværn. Jeg kender ikke de her punkter. Nøjeværn. Nu prøver vi lige noget. She's about to send in the Nordeven. Vi tror på dig, man. Rest yourself, Jørgen. Rest yourself. Det er for seriøst, det her ved at blive, mand. Jeg tror, at det problem er, at de der drag-pokémons, de er sådan lidt svære, fordi de har ofte en masse mærkelige angreb, så det kan godt være, den har vandangreb, for eksempel. What? What the hell er det? Jeg tror, det var øjne først. Jeg har et godt navn til en Pokémon. Ja. Det lige præcis skal være der på 12 bogstaver. Med? Burrito Grand. Den er hurtigere end mig. Oh, this is going to hurt. Wow. Nej, det var ikke så slemt. Kom så. Åh, oh, Tarnhård Kars. Åh, oh, det var heller ikke fantastisk. Det er ikke så godt. Nøjvånd. Åh, oh, det er skidt. Den vil Stupidog også sige, at den var mega nøjvånd. Ja, det tror jeg. Nøjvånd. No critical hits, no critical hits. Mm, kan man nok gøre det? Ain't no critical hits up in this shit. Åh, det var effektivt. Den er hurtigere end mig, det kan vi ikke. Men du dør nu, hvis du ikke skifter, ikke? Come on, Jørgen! Jo, men jeg vil ikke skifte den. Du har bare healet den, eller hvad? You're a bum! Ja, men problemet er lidt, at det er noget skidt, for jeg bruger en tur på det. Fordi så angriber den mig en gang. Ja, så spilder du det fuldstændig, så angriber den bare. Åh, nu fik jeg brugt fuld restore. Ej, hvor er det dumt, Jørgen. Hvorfor? Bjørn. Jeg brugte den sidste ting, jeg har brugt. Jeg troede, det var en super potion, men det var en fuld restore. Den skal vi bruge til noget andet. Nå, men nu har jeg brugt den. Nej, jeg tror godt, vi kan ramme ham. Han kan ikke dræbe mig på et angreb, kan det? Nej. Eller, nu jinxer den måske, men... Hvis den får critical hit, så dræber den mig. Oh. Gjorde den ikke. Got it. Yes! Åh, oh, jeg tror lige... okay. Hvad er der tilbage? En, ikke? Tvivl. Drottidon. Drottidon. Det lyder som en dinosaur. Det lyder som en sådan... Ved du hvad, vi tager den all in, vi prøver at se, hvor meget skade vi kan nå. Wow, det var en dinosaur. Hold kæft for den. Det er den, men den har ikke lige så høj level som de andre. Chancer du den bare? Tror du, du er hurtigere måske? Nej, ja, det er kun for at få et angreb ind. Ja. Og det var rimelig effektivt. Så fuck, at den dør. Ja. Og det gjorde... Jo. Det var... Sometimes you have to... offer your... Nej, hvad hedder det? Crack some eggs to make an omelet. Hvorfor er det, at man ikke kan... Ja. Er det ikke sådan, den er? Jo, det tror jeg. Men det var meget mærkeligt udtryk i forhold til det. Det er det. Det er lige præcis det, jeg gjorde. Ja, det er fordi, du får en omelet i sidste ende. Sometimes you have to kill a man to get what you want. Yeah. Like an omelet. I want an omelet. Ja. Yeah. Wow, det var ikke særlig effektivt. Nej, men det var ikke det, jeg skulle. Nå, du skulle daze den, eller hvad? Jeg skulle paralyze den. Mm, hvorfor? Den har rough skin. Fordi at... Stupid og det var det, jeg gerne ville. Okay, men det holder bare en runde, eller hvad? Holder evigt. Hvad? Altså, det holder indtil kampen er færdig, medmindre den healer den. Ja, hans trainer skal bruge et eller andet. Hvad fedt! Se, nu kan den ikke angribe. Okay, det var rimelig effektivt, da. Den er nemlig, hvorfor bruger du ikke det hele tiden? Ja. Det er kun Pikachu, der har den. Åh, den er så klæd. Så det vil sige, du kan bare... Nej, det er random. Wow. Det er random, det virker. Hvad var det? Hvem fanden er Pikachu? Nå, du skiftede ned? Nej, den blev skiftet ud, fordi det var det angreb, vi gjorde. Det så mere godt ud, sådan... Men jeg tror lige, vi laver noget... Switcheroo! Han er næsten død, mand. Jeg ved det godt. Men det kan godt være, at du ikke er hurtigere end den, eller hvad? Jo, jeg er hurtigere end den nu. Okay. Vi dræber den bare. Ja, det er det. Så... Do it. Nej, du har kun en tilbage, og du har... Nej, du har ikke noget health, men den har næsten ikke noget health. Gadoosh! Fuck yeah! Yeah. Go, dead boy! God, Jørgen! Nå, lad os se, hvad der sker. Var det ikke den sidste? Nej, det er den næste sidste. Fordi... Det, nå, jamen, jeg ved godt, næste det vil lige meget kampen, være, lige meget være så vil det være fesen af de tre, at du nok final, at de, man ved, man kan jo have fire Pokémons med, som er gode mod hver, ikke? Ja. Den sidste har lidt af hvert. Okay. Sådan er det altid. Så nu skal vi lige have healet lidt op her, for det er godt nok nogle kaos. Here we go. Uden lige. Så ja, det bliver final battle nu. Det her, det er spændende, var det? Ja. Ja, hvad? Hvor er det? Er du vågen? Nej, jeg ved godt, du er ved at blive en gammel mand. I'm too old for skolen. Skolen? Han er også den eneste, der skal giftes. Hvordan går det med det der? Du er gift på det her tidspunkt, er du ikke der? Nej. Nej, det er du vel ikke.
Det var ikke først næste, det var ikke 2015. What? Så, forhåbentlig ikke, ja, så den her serie er blevet voldsomt forsinket. Så skal vi i hvert fald have nyt internet. Hva? Ja? Det forstod jeg ikke. Fordi den har taget så lang tid om at uploade. Ah, okay. Ja. Den tager lige så lang tid om at uploade, som du gør om at fatte en joke. Hva? No. Fordi jeg er tyk? Nej, hvad? Nå! Den forstår jeg... Nå, nej, det gør jeg ikke. Jeg skal lige igennem alt fedtet først. Det er den der lyd, der... Åh, jeg har taget på hjernen. Det, jeg lige leder efter nu, det er, om vi har noget, der kan... Velkommen til Inventory Sorter med hjernen. Inventory Sorter 2014. Det der... Jeg vil gerne forklare, hvad det er, jeg prøver at lave lige nu. Det der sker, det er, at nu har vi kæmpet så lang tid, så mange af mine Pokémons angreb, dem har vi ikke flere tilbage. No. Så jeg skal lige se, om jeg har fået, fordi det kan man ikke købe, om jeg har fået nogle ting, der kan, altså, der kan få det på, altså give mig flere ekstra angreb. For det kan man få, men jeg tror ikke, jeg har fundet noget, mens jeg har været ude og løbe. Åh, det er ikke så godt, det her. Nå, vi tager den, som de kommer, så må vi se, hvad der sker. Ellers så kommer I til at se Mewtwo. Vi starter sgu med Tornhold Castle, så må vi se, hvad der sker. Jeg aner ikke, hvad hun bruger. Det her bliver mega nice. Jeg ved virkelig ikke, hvad der kommer til at ske. Nu skal jeg dø. You've been out of the elite. Congratulations. This is wonderful for you. Jeg synes, de er meget glade i forhold til, hvor alvorligt det er egentlig. Men det er jo ikke... Det er jo ikke onde. Det er jo derfor, de plejer at rappe historien op før, ikke? Ja, fordi der er ikke noget... Det her er bare, om du bliver Ultimate Champion. Ja, præcis. Det her er jo ikke... Det er ikke... Jeg skal lige se, om man kan ikke løbe ud. Altså det er, jo, altså man kan jo sige, at historien handler om, at han skal selvfølgelig battle Pokémon, men det er jo ikke... Wow. Ja, Radiant Champ, kan man gætte her? Welcome to the Radiant Champ. How can I be your sister? Er I klar til at se, om vi får ass kicked? Ja, og der er faktisk stadig en del tilbage afsnit, så I kommer til at se starten i hvert fald. Wow, this is going to be... Fuck, man. Det kan blive insane. This is elaborate, this is the thing. Det er meget final battle-agtigt. Det er Lord of the Rings. Nej, det er ikke. Godt. Prøv lige at tjekke, hvor meget de alligevel har gjort ud af det i forhold til sådan 3DS-spil. Sådan, wow. Hvordan ser det ud? Det ser også godt ud. Det ser fandme godt ud. Det kan godt være, I ser det på stor skærm. Men altså, nu skal det jo ind i princippet spilles på en DS-skærm. Det ser fandme godt ud. Nu har jeg XL-versionen. Der ser det altså også virkelig godt ud, faktisk. Det kan også se stor forskel, som nogen siger, synes jeg. Det er sjovt, at det ser faktisk ganske udmærket ud på en stor skærm også. Ja, det gør det også. Det upscaler overraskende godt. Ja, men det er også fordi, det er ikke sådan blurrer så, på en eller anden måde. Så, this is it, guys. Det er bare sådan, hey, det var hende, vi så i starten. Ja, præcis. På inde på den der bar. Det sagde de også lige, no, så de snakkede. Oh, okay. I'm missing part of my nose. Wow. Ah, ham der er jo super libre. Det skulle være stakket med Pikachu. Men ikke en... Nej. Hvad hedder den der? Hvad for en? Den ham der fuglen. Hawlucha. Ja, det er sådan en Mexican wrestler, ja, præcis. Fuck, han har maximum swagger. Oh, han er altså en sej Pokémon. Men ikke særlig effektiv mod din lige nu. Der står ikke, det er bare almindelig skade, Pokémon. Wow. Jeg tror, den har dårlig special defense. Okay. Altså Pokémon. Hans. Mm. Eller hendes. Hawlucha. Yeah. Det var critical hit. Du kan godt tage ham nu. No, senor, please. Do not set fight. Okay, status er, hun har en nede. Hvor mange er ham? Hun har en del, tror jeg. Jeg kan godt lide, du kører dit eget løb derovre igen. Det bliver jeg lidt nødt til. Jeg undrer mig selv, det er fint nok. Jamen, lad os lige se, hvor meget. Det er det finalen for, vær lidt. Tyrantrum. Kan vi ikke se, hvor mange hun er tilbage? Hun har 5. Havde hun 5? Ja. Oh. Prøv lige at følge lidt mere. Okay, Tyrantrum er den Pokémon, vi skulle have haft, i stedet for at du nok den lille søde. Ja. Som er virkelig dårlig. Så jeg nu har bare noget mod en, der er virkelig god. Wow, den har evolvet på en fucking måde. Wow, det er rent 106 styk. Hun har 5 tilbage, ja. Ja, det er ikke for sjov. Det er fame ikke for sjov, den ser godt nok grusom ud. Hvad sker der for, at jeg er så uheldig? Okay, det her, det er ikke 100% angreb, eller hvad? Det er derfor, jeg altid bruger surf, fordi jeg stoler ikke på angreb. Der bare har en lille smule chance for at miss. Fordi det... Det var fucking godt, det der. Nu er også været lidt effektiv mod dig, jo. Helt hvad? Nej, han bruger fuld forstår. Nå, jamen, hun må gerne... Jeg har da sådan Pokémoner, som jeg ved, jeg kan tage. Ja. Der er det helt fint, at de bruger deres restores. Jeg spiller dem. Ja. Fordi nu kommer hun nok til at bruge en igen. Det tog endnu mere health, den der. Ja. Altså, fordi nu kommer hun til at, måske til at bruge en... Det, jeg havde problem med dragetøsen, det var, hun blev ved med at bruge det på en Pokémon, hvor jeg ikke var dårlig. Men du får den nu? Ja. Det
går godt, man. Sweet. Nu, det, jeg er sikker på, at i... Du har allerede to Pokémon. Nu er det her afsnit næsten færdigt. Jeg er sikker på, at i næste afsnit, så bliver det absolut det modsatte, og alt går galt. Siden at det her, det er gået sådan rimelig smooth. God draw, okay. Lad os lige se den næste, før vi cut der. Skal vi have stupt Ågaard se ud? Nej. Mm. Jeg vil gerne bruge den som en joker, som at hvis jeg har brug for at få du nok paralyseret en, ja. Så har jeg lige et angreb. Så jeg, nu får vi Robin Samse til ud, og tager lige livet af den her vand-Pokémon, der kommer nu. Okay. Er det en vasse-Pokémon nu? Jeg er ret sikker på, at det er en vand-Pokémon. Lad os lige se, før vi er kommet. Vasse-Pokémon? Kom så. Lad os se den. Nej! Shit! Det er rigtigt, det var det ikke. Hvad var den? Good var den det er en drage-Pokémon. Tror jeg. Okay. Jeg synes, vi har haft den her kamp lige før. Men det bliver næste afsnit, hvor vi kører videre og ser på det her lidt anstrengende. Hvad sker der? Det er bare en længere version af animationen. Nå, lad os lige se. Lad være med at stoppe. Vent. Vent. Stop. Vent. Stop og start igen.